Nej, nu er ikke fundet mere. Nej, du er blevet tyk selv. Nej, vi mangler at tænde den anden lampe. Jo. Det håber jeg. Så! What a freaking difference! Ja. Så kører vi kraftedme, hvis jeg er overbevist. Hej så alle sammen, og velkommen til den her video i dag, der er sammen med Line. Og Line, hvad er det helt præcis, du har planer, vi skal lave i dag? Jamen altså... Vi skal lave sådan en klam Touch My Body Challenge. Ej! Der brugte mig i højde, din video. Ja, det ved jeg godt, det er faktisk mig, der har planlagt det. Jeg har glædet mig utrolig meget. Vi har faktisk forsøgt at lave den her video i lavet 2 måneder, men Line, hun er en travl kæle. Personlighed, så derfor så... Og vi ikke har haft tid. Men ja, altså... Life. Det skal være. Jeg synes også, du har meget tøj på i med til. Nej, okay. Nu skal det heller ikke gå hen og blive upassende, men... Med lidt. Må det godt. Ja. Fuck, vi næsten klør. Du skal også lige have lavet en kraft. Hvad? Okay, hvem starter? Skal vi slå i sten til? Du starter med at have den for øjnene. Fordi så skal jeg ikke se sådan noget, så har jeg ikke... Okay, så med andre ord, du sætter... Men vi kan godt slå sten til, fordi jeg vinder alligevel. Du sætter standarden. Tak. Jeg siger vel altid sten. Idiot, du kan jo ikke bare sidde og sige, hvad du vælger. Ja, vi gør sten, saks, papir. Ej, nu ved jeg ikke, hvad. Okay, vi kører. Jeg ved jo overhovedet ikke, hvad jeg skal sætte. Kæft, hvor ser du dumt ud, det her. Okay. Ikke helt. Det er din arm. Fuck. Igen. Hallo. Hey. Nej. Det skal jeg prøve igen. Det kan jeg simpelthen ikke. Din læb? Mm-mm. Var det så din læb? Nej. Jo, det var. Nej. Igen. Nej. Nå, din kind. Fuck, du er dårlig. Jeg gjorde sådan noget med min tunge. Åh, shit. Ikke noget klar om. Det her bliver rigtig godt. Det er et dobbelthag. Nej. Det er din arm. Det er en dobbelthag. Fuck dig. For velværd. Det skræmmer mig. Ja, din læb. Enten din navle, eller din navle? Nej. Så dine fingre? Nej. Håndklæder? Nej. Det er dine fingre jo. Nå, okay, men de gør ikke sådan her. Jeg kan jo mærke 2 fingre. Okay, kig. Jeg gør sådan her. Hvis det er dine fingre. Jamen, okay. Du gør sådan her. Jeg gør sådan her. Hvis du vil vide, så er jeg en navlepiercing, så du vil ikke være i tvivl. Det bliver sjovt, det her. Nej, ad. Okay. Nej. Ikke så selv på. Er det en tunge? Hvad er det? Du kan mærke, at du får den opad. Du skulle da være værd, så du er med. Ja. Okay, det må du ikke gøre. Man må rejse på dig. Det har jeg lyst til. Nej, lad være! Jeg har lyst til mig. Du skal bruge dine fingre. Nej, ja, selvfølgelig skal du. Nej, gør. Nej, du! Nav, din klap her! Okay, jeg kan ikke grine så meget her, for de kæber. Okay, slap af! Din mor tænker bare, hvad fanden laver de? Jeg tænker, det er nogle sjove ting, de laver i det der film. Aften og nu. Nå, lad os gøre! Du fail. Er det her, det går nok? Ja. Hvad er dit øje? Okay, du fail. De dør? Ja. Jeg tænkte bare, det var fail, fordi du garanteret godt kunne mærke mit hår. Er det det, jeg slet ikke mærker? Er det en øje? Ja. Uanset hvad, du aldrig... Jeg mener, du må ikke stikke nok i din næse, så bliver fandme sur. Det gider jeg ikke. Nej. Er det din næse? Det var ikke noget, det var. Line! Det er svært, når dine hænder, de kører. Jeg kan ikke lide det. Ah! Er det din mund? Nej. No. Nej, Line, det er ulækkert. Ah, det er din næse! Din fucking idiot!
Altså enten er det din deller, eller så er det din bryst, og det forstår jeg slet ikke det her. Okay, det er nok. Jeg troede, at det var gang, eller sådan noget. Hvad fanden er det her? Eller så er det ligesom mellem to deller. Jeg tog den ned først, og jeg håber ikke, den fik det med, fordi så det var sådan her, og så det var sådan... Åh, det knæ eller sådan noget. Jeg kan ikke lide det. Nej, jeg vil ikke mere. Er det bare dit ben? Det er din fod! Ja! Oh my god! Det var i hvert fald alt for os. Den Kæft. Vi kan sige 1000 likes, og så laver vi en Touch My Body Challenge bare i pløjerfuld udgave. Det kunne være sjovt. Åh, fandme mange likes. 1000 likes, så laver vi sgu ind, hvor vi er fulde. Det kunne være sjovt nok. Så, hvis I kunne lide videoen og synes, det kunne være sjovt at se os fulde, så... Nå. Husk også at give kærlighed til Lines kanal, der er link lige her. Og selvfølgelig også til min kanal, fordi ellers så bliver jeg ked af det. Lige her. Stop så! Ellers så håber jeg i hvert fald, vi ses i næste video. Line, gider lade være at lægge på mig. Ja, tak. Nej, heller. Når du skal sige, giv et like.